Her er bamsen Buller. Buller kan godt lide dig. Buller vågner ved, at det banker på døren. Buller går hen og åbner. På trappen ligger et brev. Buller åbner brevet. Det er et gækkebrev. Buller tænker, hvem mon det er fra? Buller læser gækkebrevet. Mit navn det må du gætte og spekulere på. Jeg prikker blot vil sætte, så lader jeg brevet gå. Prik, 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 prik. Hvem mon det er? Buller går ud for at finde ud af, hvem det er. Først kommer Buller til en lille sø. Der sidder hunden Helmut. Buller tænker, nej, det kan ikke være hunden Helmut. Buller spørger hunden Helmut, om han vil med ud for at hjælpe Buller med at lede. Det vil hunden Helmut gerne. Buller og hunden Helmut kommer hen til en skov. Der står ræven Ragnhild. Buller og hunden Helmut tænker, nej, det kan ikke være ræven Ragnhild. Buller og hunden Helmut spørger ræven Ragnhild, om hun vil med ud og lede. Det vil ræven Ragnhild gerne. Buller, hunden Helmut og ræven Ragnhild kommer til stranden. Der sidder mågen Mads Peder. Buller, hunden Helmut og ræven Ragnhild tænker, nej, det kan ikke være mågen Mads Peder. Buller, hunden Helmut og ræven Ragnhild spørger mågen Mads Peder, om han vil med ud for at hjælpe Buller med at lede. Buller, hunden Helmut, ræven Ragnhild og mågen Mads Peder kommer til en parken. Der flyver bien Brum Brum. Buller, hunden Helmut, ræven Ragnhild og mågen Mads Peder tænker, ja, det er Brum Brum. Nu skylder Brum Brum Buller et påskeæg. De holder en kæmpe påskefest, der bliver fyret den af. Det var en dejlig påske. Snip snap snude, nu er den historie ude.